skulle gerne have en. Men du har da en. Hvad? Er det ikke det? Har du ikke en? Er det ikke Ikke den? min. Ja, jeg troede, du har fået den. Det er bare lånt en. Men de kræver nok procenter, hvis jeg bruger det til airframe. Det er jeg kører meget forsigtigt. Som jeg plejer. Og du kommer til at elske de billeder her. Hvad for en? You're gonna love those pictures. Oh, yes, også. Meget. Det var så... Jeg kan næsten ikke se mine fingre mere. Nej, det er ikke. Det er også det er fordi, det er først i eftermiddag, det bliver varmt. Ja. Det er for tidligt.